Vand hæver niveauet af noget, der hedder noradrenalin, som er et stofskiftehormon. I et studie med midaldrende voksne, så man i sådan et randomiseret clinical trial, begge grupper bliver bedt om at indtage den samme kost i løbet af det her forsøg. Den ene gruppe får at vide, drik et stort glas vand inden maden. Og det viste sig, at det her med bare at drikke et glas vand, en 300 ml, inden hvert måltid 3 gange om dagen, så tabte de så 44%. De tabte 44% mere fedtvæv i løbet af den her testperiode på, jeg tror det var 12 uger. Så noget så simpelt som at drikke vand, hæver det her hormon, som påvirker stofskiftet, som giver meget mærkbare og seriøse resultater, som er at sidestille med resultaterne er at sidestille med at have taget et dyrt og anstrengende og besværligt kursus hos for eksempel vægtvogterne